Jeg er Lars Johansson, og så har jeg også fået besøg i studiet af The Man, Tim Christensen. Lad os lige give ham et ordentligt hånd. Velkommen til, Tim. Du har efterhånden været på festivalen her et par gange. Jeg sagde lige til dig for et øjeblik siden, det er jo fjerde gang, du er her selv, hvor du var sådan Er det fjerde gang og sådan noget, og så må du lige tælle efter. Med Dizzy har du naturligvis også været her, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad er det, der gør, at du som sådan en gavet musiker, som du nu er, stadig synes, at det er fedt? Hvad er det, der trigger dig ved sådan noget festivalmiljø her og spille på festival? Men altså for os, så synes jeg, at det at spille på festival, det er selvfølgelig, at man kan spille for mange mennesker, som man normalt ikke spiller for. Mm. Og måske vinde en masse nye fans ved at gøre det godt. Ikke? Og så er der jo selvfølgelig sommerstemning, og folk skal hygge sig, og bare god vibe. Så hvilken følelse går gennem dig, når du står på scenen, som du gjorde her tidligere i dag? Jeg vil sige, at Skanderborg ser klasse, fordi at det er de smukkeste mennesker. Altså, det er virkelig sindssygt. Altså, det er det. Vi havde selvfølgelig kæmpe optur over at spille Roskilde tidligere i år. Ja. Men altså, den her er fandme tæt på at toppe det, fordi der... Der er bare et eller andet. Folk skal bare... Det er heldigt for dem. Men er det sådan lidt, der er forskellen der på festivalen her, og så Roskilde? Roskilde er en meget, meget stor international festival. Der kommer mange fra Tyskland og Sverige og andre lande, som måske ikke ligefrem ved, hvem er ham der Tim Christensen. Her der ved alle jo ligesom, hvem du er. Har det også en stor betydning? Jamen, både og, ikke? Fordi, altså... Det kan godt være, at den er mere dansk-orienteret Skanderborg Festival, men stadigvæk er der jo selvfølgelig en masse mennesker, som ikke normalt går til mine koncerter, når vi spiller indendørs rundt omkring. Og igen, det der med, så er det op til os at levere det bedste, vi kan, og komme ud over scenen og forhåbentlig vinde nogle nye mennesker. Ja. Er du selv sådan en rigtig festivalgænger? Altså, jeg vil sige, første gang jeg var på festival, det første år, hvor vi spillede med Dizzy. Og der var vi, der boede vi også i telt på alle de festivaler, vi var rundt på. Det var også inklusiv Skanderborg. Tough life. Jamen det var, så fik vi prøvet det, ikke? Ja. Og så fandt jeg også ud af, at det skulle nok ikke lige mig. Men altså, jeg hygger mig, og det er fint og sådan noget, men telt og... Ja, nej. Det er sgu lidt for comfy. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange artister, der har en rider, når de skal ud og optræde, specielt sådan nogle steder her, fordi der vil man godt lige have styr på nogle forhold. Det ved jeg, I har ikke rigtig nogen store krav, som I stiller, men I har alligevel en ting, som I altid selv medbringer. Hvad det er, det vender vi lige tilbage til om lidt. Jeg synes lige, vi skal høre, hvordan det lød tidligere i dag, da du stod på scenen og spillede Love is a Matter of. Så her er altså live fra Danmarks smukkeste festival for et par timer siden. Det er nemlig også en personlig favorit, og den lyder sådan her. Love is a matter of difference between you and me. Love is a matter of distance, but you are too far away. Love is a matter of growing and knowing true feelings. Love is a matter of difference. You are too far. Nu står vi her i studiet på Radio 105. Det var sådan, som det lød for et par timer siden, da I spillede på scenen. Hvordan er det at høre det igen, Tim? I har lige stået og sunget. Nu hører du, hvordan andre har haft en oplevelse af det. Det er jo lidt specielt, ikke? Fordi altså, man hører det jo, de folk, der står og hører det, de hører det jo meget, meget højere og i en del af en slags stemning. Mm. Og når man så sidder og hører det sådan helt isoleret, så kan man godt høre, for satan, det er jo lidt falsk der. Kan du det? Men jeg synes, det fungerer fint. Altså. Det er lige så meget med stemning at gøre, som det er med decideret musikalsk levering, ikke? Mm. Ja. Nu snakkede vi lige for et øjeblik siden om det der med, at der er mange, der måske har en rider eller et eller andet. I har ikke de helt store krav, når I er ude, men der er alligevel en eller anden særlig ting, som I altid medbringer. Hvad er det for noget? Vi har... jeg ved ikke, hvor... Det er fordi, vi er nogle nørder. Sådan er det bare. Vi har en transportabel grammofon med. Sådan en fra start 70'erne, du ved. Man kan
knap op, og så er der højtaler i låget, og så har vi sådan en stak plader med, altså vinylplader, ikke? Og så hører vi gammel musik for at sætte os i god stemning. Hvad er det eksempelvis? Og altså, i dag har vi besluttet os for at kun have singleplader med. Ja. Så skal man skifte lidt oftere. Der er ret mange Beatles, faktisk. No surprise. Hvad fanden er der, altså... Alt muligt. Vi kan også finde på at høre sådan noget lidt cheesy, slut 80'er heavy. Ja, ja, ja. For at komme op i lidt party mode. Men hvad siger man engang? Hvem er det, der vælger, hvad der skal på spillen? Er det sådan, jer alle sammen, eller er der... Ja, det synes jeg, det er os alle sammen. Ja. Der er så altid en anden, der tager den. Ja. Det er sådan lidt op til... Nogen, der har fået skæld ud for at sætte et eller andet på, hvor man tænker, ej, den skal vi ikke have nu. Det tror jeg ikke, jeg har været ude for. Nej. Så bliver den diskret taget af igen, ikke? Rimelig hurtigt. Ja. Altså, men nej, ikke noget skænderi. Nu er vi her jo midt i festivalen og sådan noget. Jeg tænkte, i og med, at du har optrådt på adskillige festivals rundt omkring i landet, er der et særligt festivalminde, hvor du tænker, åh, den her, den var god, eller den var knap så god? Altså, uden at det skal lyde cheesy noget, men jeg vil faktisk sige, at den oplevelse, vi havde for 2 timer siden, altså den skal helt klart med i memoarsene. Ja. Og igen, vores Roskilde-optræden tidligere i år, den skal også med. Min største festival, altså sådan en koncertoplevelse med, hvor jeg selv har spillet, det er nok, der skal vi så nok, hvor meget det er, 15 år tilbage. På min 20-års fødselsdag havde jeg privilegiet af at spille på Roskilde. Ja. Også, og det var at spille på Roskilde Festivalen i ligesom sit bands peak-periode på sin 20-års fødselsdag. Det er stort. Ja. Nu her, nu du er jo du er færdig. Du har jo lavet dit job. Kan sætte dig tilbage, done, ja. Drikke en kølig sommersby eller en fadøl eller et eller andet. Men hvad, bliver du hængende eller? Det gør vi. Altså vi bliver ikke hængende på hele festival, men altså normalt så ville vi nok have taget hjem og ja, by now. Men fordi det er Skanderborg og stemningen er så god, så bliver vi i hvert fald hængende resten af aftenen, ikke? Og det kunne være sjovt lige at kigge lidt på Kylie også. Ja, hun er jo en sød pige. Det tror jeg. Plejer lige ved at gå show. Tim, tusind tak, fordi du havde lyst til at kigge forbi os her på Radio 105. Så tak. Og have en fortsat rigtig god smukfest. Direkte fra Danmarks smukkeste festival. Det er 100% god musik og 100% sjov. Radio 105.